fortsætte i gang, og der er 6 nye forløb under etablering. Vi har besluttet i satspuljekredsen at videreføre den indsats og afsætte midler til også at udbygge. Det synes jeg er en klog beslutning. Jeg vil også sige, at jeg tror ikke på, at mentorforløb kan stå alene. Jeg tror, at hvis vi fik så vil vi i fællesskab kunne formå at få nogle af dem, der ønsker radikalisering til at vende ryggen. Men jeg tror også, vi må sige til hinanden lige nu,